Rødt Hold er en flok kæmpe store spasser, som fortjener, de skulle have så mange røvfulde hele banden. De skiller os ud for noget, som de selv er herre over. Det er jo simpelthen så dårligt sportsmanship. Det er kraftedeme tyndt, synes jeg. Det er eddermame tyndt. Nej, det skal I kraftedeme lære at høre efter. I skælder os ud for noget, som vi ikke har en skid med at gøre. Det er så dårligt stil, Joachim. Det er så dårligt stil. Gud, det er sgu da ej, mand. Det er tredje gang, du gør det nu. Nej, gud, fanden er det dig. Altså, de står klart over på vores side. Vi henter hele bundet. Vi kommer gående med den ind langsomt. Og så ser vi to af jeres, der rydder op mod os, som begynder at fange dem ind. Luk røven, Joachim. Luk røven. Nej, luk din fucking røv. Det er så dårligt sportsmanship. Du aner ikke, hvad det fucking betyder. Jo, det ved jeg fandme. Og jeg kan fandme godt garantere dig, at hvis du begynder at tage vores kvæg, så skal jeg kraftedeme sørge for, at de løber over det hele. Vi forsøgte ikke at tage jeres kvæg. Det skal jeg fucking garantere. Vi forsøgte ikke at tage jeres kvæg. Hvor står du inde i skoven? Jeg rider ind i skoven, kammerat. Er du blind? Der er ikke nogen skov, du rider er du blind? Der. Din fucking du er jo blind. No, man! Jeg rider ind i skoven. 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 Der er ikke nogen fucking skov. Der er en skov dernede, hvor du... Du er sgu da ikke der, du rider der! Jeg har en kalv og en lille, hvad hedder det, babykalv inde i skoven, som jeg rider ned til. Er du sur nu? Du er fucking er du sur? Du er fucking du har ingen sportsmanship, altså. Hold da nu din kæft og brug ord, du ved, hvad det betyder. Ja, det ved jeg godt, hvad det betyder. Nej, det gør du tydeligvis. Det ved jeg sgu da. Du anklager os for noget, vi slet ikke har gjort. Det kan være. Nå, nej, men så er jeg den eneste, der har set det. Alle har sgu da fucking set det. Vi stopper nu. Vi er for langt ude.